God morgen, god fredag, god weekend. Så er det simpelthen blevet fredag igen. Fredag 27. Og på mandag morgen, da, så skulle min førtidspension gerne være kommet. Så kan jeg en lille smule rende mobiler på mange i landet blive trukket på mandag. En lille smule bliver trukket. Og så bliver jeg 1. oktober, der ryger alle pengene igen. Men der skulle være lidt under 3.000 tilbage. Og det er så med de her 600. Så jeg fik ikke betalt det dernede, men jeg kom lige en elregning og en varmeregning. Varmeregning 3.500. Så det skal der lige spares penge sammen, så jeg kan ikke rigtig bruge nogen penge sådan resten af året. Så jeg har gemt 1.000 af mine YouTube-penge, jeg har gemt 1.000 til den varmeregning. Jeg skal afdrage over 3 gange og sådan noget. Så tænk på, at jeg har 2.900 tilbage eller sådan oktober. Så gemmer jeg lige 2.000 af dem, og så må jeg kan spille lige online. Spiller jeg bare i online indtil slutningen af måneden. Så bruger jeg de sidste 800-900 kroner, bruger dem til lidt cola og pålæg og sådan. Så lad os lige ræne min seng. Den er ved at tage lidt fra den anden af igen. Så jeg bare spille i online de næste 3 uger så. Kommer jeg nok til at købe en ny harddisk. 1.000 kroner for det. Det fylder altså meget, hvis man laver 500 videoer. 2 gigabyte, det er 1.000 gigabyte. Så jeg skal lige finde ud af, om jeg skal slette min engelske video. Jeg har ikke gemt det endnu. Slet mit engelske i online video, som jeg plejer at gøre, så har jeg gjort det nu. Det fylder ikke så meget, og det der gamle kamera fylder 2 gigabyte i den her tid. Jeg synes, jeg laver 100 videoer på en halv time, fylder kun 200 gigabyte. Så må bare komme igennem weekenden stille og roligt. Må skrabe nogle penge sammen, men det er kun til varmeregning også næste år. Jeg er nødt til at skrabe et par 1.000 kroner sammen i banken. Det der, jeg har rundt med at have 0 kroner i op, det dur altså ikke. Det går at have 0 kroner i opsparing, så sker alt andet. Så jeg behøver sikkert have 100.000 i banken, og så skal bare lige have 20.000 i banken. Så man i hvert fald har 20.000 i banken, og så lige på 1.000 kroner på sig. Så lige som man har til en måneds regninger. Man lige har til 12.000 til regninger og 4-5.000 til mad, så det er også det er nærmest 15.000 kroner, jeg skal have bare til et månedsregning og lidt mad og så. Så hvis jeg havde 30.000, så er det så kun til 2 måneders husleje, regning og mad. Så det vil jeg skal næste år. Men altså, det er lidt svært at spare op, når man har gæld og afdrag på sig. Så jeg prøver at betale. Der er 2 betalinger tilbage der på 600, der lige skal betale på den der subkredit. Og så er der også afdrag 13-1400 på den der. Så må jeg ikke bruge flere penge på den her kredit. Fordi der er så også, der er også 4 ting, jeg skal betale. Der er både 2 gamle kassekredit, og der er den der kredit, og denne her også, og restskat. Så det er alt for mange penge, når jeg er på 40.000. Kan ikke gå og betale
4-5.000 kroner i afdrag ud over min regning. Der skulle helst være 0, 0 kroner i, i afdrag til den. Så jeg går i gang med en lang rejse i EVE Online med sådan et lille fragtskib, kalder Hauler Journey. 54 jumps. Så da jeg startede på nat midnat. Klokken nærmest 2 nat, det var så lidt åndssvagt. Så det fortsætter med om lidt, jeg skal lige uploade det her. Så vi skal så se bare gennem weekenden til mandag. Mandag morgen. Godt hygge mig, spil i Voldheim, drik cola. Hente et par billige cola i morgen, så vi lærer med sig brød og så. Så spiser ud. Spiser ud af det der robrød her. Prøv at lade lidt robrød pålæg, spiser ud af det der. Hele den her prop skuffe er totalt proppet her. Med pomfritter og parisertoast. Så der er mad. Jeg har mad til hele oktober nærmest. Så jeg kan godt gøre det, det der med 800-900 kroner. Så det vil jeg gøre, jeg gennem hvis der er 2.800 eller 900 eller sådan, så gemmer jeg 2.000 til den varmeregning, fordi så har jeg sådan set fleste penge. Jeg har gemt 1.000 kroner af mine YouTube-penge, og så gemmer jeg så 2.000 fra på tirsdag. Så har jeg sådan set penge, og så hvis der kommer YouTube-penge igen der, så gemmer jeg lige 2.000 mere. Hvis der kommer lidt over 2.000 YouTube-penge, så gemmer jeg lige 2.000 mere. Og så lige et par hundrede tilbage, så køber jeg noget mere toiletpapir og ting, altså jeg skal bruge til november og sådan. Fordi skal det ikke være, så kan jeg bare betale, for der mangler tre afdrag på den her. 3 gange 1300, så det kunne være godt, hvis jeg bare også lige kunne betale et stort afdrag på det der også. Der mangler tre store afdrag, så kunne enten skal jeg betale ned på 0 december. Ellers skal jeg udvide det til 24 måneder, så for at få 1000. Det finder vi lige ud af, hvad jeg gør så. Jeg kan komme igennem weekenden, god weekend. Jeg skal igennem weekenden til mandag.